Hej igen. Ja, i dag får jeg købt en wrestlerfigur. De kommer først i næste uge. Og jeg vil gerne sige, at alle dem, der har set mine videoer, og alle dem, der abonnerer mine videoer, I er for gode. Og ja, jeg gad godt at have GSP Gaming, han ligesom så min video nogle gange, men kan man ikke. Det kan man ikke få lov til hele tiden, så ja, eller Benny One, eller Pion, eller hvad fanden det nu hedder. Ja. Det er bare, hvad jeg vil sige i dag. Og min ven Thomas, han er blevet bedre til at lave videoer, synes jeg. Han er god. Og nogle gange filmer han mig med, og alt muligt, ja. Og ja, det er jo bare godt. Og hvis der er nogen, der spørger mig om, hvordan jeg fandt på at lave YouTube-videoer, så er det fordi, at jeg bare kedede mig en dag, og så synes jeg bare, at jeg vil lægge nogle YouTube-videoer ud. Så det er sådan, jeg begyndte. Hej hej.